Would you recommend MCAN? Yes. Now I'm speaking English. Mit navn er Pia. Jeg er 40 år og kommer fra København. Jeg har fået et ansigtsløft og et halsløft. Og så har jeg fået lidt fedt under øjnene. Jeg har altid været meget usikker, fordi jeg har altid haft en dobbelthage, og mine kæber begyndte sådan at hænge allerede da jeg var 35. Jeg ved godt, det er lidt tidligt at få en ansigtsoperation, men jeg vil gerne sådan gøre noget ved det, inden at det blev værre. Så det er noget, jeg har tænkt over mange år. Jeg har fortalt rigtig mange det, både mine kollegaer og mine venner. Nogle synes, det var unødvendigt, eller de fleste synes, det var unødvendigt, men mange har støttet mig og synes, har sagt, at hvis jeg blev glad, så var de glade. Jeg har følt mig meget tryg her, og jeg vil sige, at hvis du har hængende kinder og har altså noget med kæben og noget med hagen, så få lavet en ansigtsoperation i stedet for filler, fordi at, så slipper du for at tænke på noget i 10 år. Og det har ikke gjort ondt, og det er kun en uge siden, jeg blev opereret, så der er intet farligt ved det. Min operation gik rigtig godt. Jeg mødte først doktoren, og så jeg har været i Tyrkiet mange gange og elsker Istanbul, og det var sådan helt naturligt for mig at vælge læger i Istanbul i stedet for i lille Danmark, hvor jeg kommer fra. Og så researchede jeg lidt på nettet og spurgte nogle forskellige. MCAN var bare dem, der virkede mest troværdige. Ja, en halv time senere kom jeg på operationsbordet og vågnede op og var glad. Jeg havde ikke rigtig nogen smerter. Jeg havde lidt blødninger om natten, så jeg er lidt mere hævet, end man normalt ville være, tror jeg, men det har ikke gjort ondt. Det tager bare lige lidt længere tid at komme mig over operationen, men jeg er allerede nu rigtig glad for resultatet. Daglige besøg af sygeplejerskerne har betydet alt, for jeg er også hernede alene, så det har været rart lige at have nogen at tale med sådan ansigt, og så er de super søde, og hvis jeg har haft nogle spørgsmål, eller det er jo lidt skræmt, men de har virkelig taget sig godt af mig. Jeg følte mig godt taget af lige fra starten, og jeg føler, at alle er rigtig professionelle og søde og smilende og venlige og svarer på alle de spørgsmål, jeg har. Jeg vil anbefale MCAN.